radikal. Fordi vi tidligere tog bestemte valg, kan vi i dag, år 2020, høste frugterne af det. De sidste 5 år har vi kæmpet en indædt kamp for vores politik, som vi mener ligger i samfundets bedste interesse. I dag er halvdelen af vores energi grøn, og vi sigter mod at have et CO2-venligt samfund uden affald i 2050. Vores samfund er opbygget af enkle, letforståelige love og med et europæisk retssamarbejde. På den internationale front har vi også anskaffet os Europas mundfod, euroen, hvilket har sikret bedre international handel og økonomi. Dette samarbejde har også gjort, at vi som land har haft mere indflydelse på internationale problematikker uden for Danmarks grænser. Hvis vi i stedet kigger inden for Danmarks grænser, har vi sænket virksomhedsskatten og hævet kravene for at skulle betale topskat. Dette har medført, at det er langt mere attraktivt at føre virksomhed og hævet Danmarks konkurrenceevne internationalt. Flygtningestrømmen i 2015 er ikke længere aktuel, da de nu er integreret og en del af dagens Danmark. Et mangfoldigt Danmark. For i vores samfund lægger vi stor vægt på retten til forskellighed. Derfor mener vi, at regler som 24-årsreglen bør afskaffes. For os radikale handler politik ikke om vælgere, det handler om mennesker.